Løbet tør for idéer, så se om det kan blendes. Stadig løbet tør for idéer, så se om det kan smeltes. Ferieblok, men er stadig pisse bleg. Står bogstaveligt talt og siger, kom og knip mig. Rapper så hurtigt, må være på piller. I det mindste lyder han bedre end IQ Miller. Hey alle sammen, jeg har brug for at hæve mig. Se min nye bil. Hey alle sammen, jeg er stadig lidt tør for idéer. Se hvad der er på min mobil. Hallo? Her er en kvinde, som ingen forstår. Forener sig med en anden psykoveganer og shit nogle lår. Kendt for at have løbet tør for den sidste mælketår. Her er en YouTuber, vi ikke hører fra før næste år. Begyndte på YouTube med at være noget så kedeligt som en historiker. Du kan klare hvad som helst, hvis ham her han kan blive stand-up-komiker. Hvad er bedst? Dyk indhold eller en video med en persons reaktion? Eller om man bruger måden til at flække et vandpilot? Hvad er værst? En, der har 20 plus arsmæs og bare bliver ved? Eller en, der bare ikke kan få nok opmærksomhed? Forbedrer Albert Dyrlunds sang om vafler, mens sang om remoulade? Holder sig relevant ved at sidde foran kameraet og spise chokolade? Er så gammel, at jeg kunne have 10 bollebørn, men i det mindste er jeg ikke til børn. Eller en, der bare ikke kan få en... Are you serious? Forbedrer Albert Dyrlunds sang om vafler?